Når nu vi gerne vil ud og gå en tur med vores hund, og vi gerne vil have lidt ro på, så kan det være ekstra svært, når man har en islandsk forhund eller en man til, altså nogle af de her hunde, som der er rigtig hurtige, som er hyrdehunde, som er jagthunde, de her FT'erne, flatcoated og triver for eksempel, eller schæferhunden, eller den, specielt en grå schæfer, eller den islandske forhund, eller hyrdehund. Prøv at høre, det handler om, at det er, at vi tager den ro, der skal til. Det handler om, at det er, at vi får lavet de her 6 øvelser, hvor det kan betale sig for hunden at være rolig, sidde ved siden af dig. Og alting tager sin tid, og sådan er det. Jeg vil godt vise jer, hvordan man gør. Og nu får vi jo se Sigurd hernede. Han er sindssygt glad for at komme ud og gå en tur. Men vi vil godt lige have ro på. Vi vil godt lige slappe af. Hvordan skal det se ud, når man kommer ud af døren? Fordi det, der ligger i det, som jeg godt vil forklare jer, det er, at det, som du får fra starten af, det får du også på resten af turen. Så du kan lige så godt sætte dig ned og sige, jamen, det er sådan her en gang for alle. Det er slut, det er færdigt, du går stille og roligt, og så er det jo også den måde, vi har belønnet ham på, at det er, at han kan gå pænt i snor derude, fordi han så, når han har gjort det, så får han sin frihed bagefter til at komme ud og være hund. De skal bare lige kunne sætte det her op, og det har vi jo gået og trænet med Sigurd omkring det her. Det kan godt betale sig, slappe af, lægge sig ned. I kan se, nu har han lagt sig helt ned, ikke? I hvert fald med bagbenene. Og han bliver ivrig lige så snart jeg åbner døren. Det må han gerne. Glædens ros må jo gerne være der. Altså kan man sige, ej, åh, fedt, nu skal vi ud og gå. Men hvordan skal det se ud? Nu vil jeg godt vise jer, hvordan man træner det. Lige så stille og roligt rejser jeg mig op. Han rejser sig og spørger, hvad er det, der skal ske? Jeg åbner døren lige så stille og roligt. Nu kan jeg se her, jeg viser ham lige blive med min hånd. Jeg siger ikke, at han skal hverken sidde eller dække eller noget som helst. Det eneste, jeg laver, det er den 6. øvelse, at han skal blive. Og så har jeg ikke den her øjenkontakt med ham, og det er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg kigger ned på ham en gang imellem og op igen, fordi han er en hurtig hund, og han er så dygtig en hund, at han ved og har forstået det der med, at når jeg kigger på dig, altså når jeg har øjenkontakt, så får jeg godbiden sådan. Og det har vi jo snakket om før. Ja, det er også rigtigt, men vi skal videre end det. Og det vil jeg godt vise jer, hvordan man også gør. Så lige så stille og roligt, så går jeg herud. Og viser ham stadigvæk den her ro på. Og så samler jeg snoren op. Den har en værdi. Og det kan jeg også godt se på ham, at den har. Men jeg viser ham stadigvæk lige, at den har en værdi, den her. Selvfølgelig har den det. Han ved godt, at det her det betyder, at det er, at vi skal ud og gå en lille tur. Måske. Så Sigurd, kom. Ja, den vil han gerne, ikke? Det var rigtig godt. Så jeg vil gerne have ro på. Så jeg træder lige baglæns. Gør sådan her op med hånden, hvilket betyder, at han skal sætte sig. Når, det ved jeg jo godt, han godt kan, fordi det har vi jo trænet, og det har hans mor også. Men det, der ligger i det, det er, at jeg vil ikke give ham den, bare fordi han har sat sig. Jeg vil ikke give ham den, så længe han har sat sig og gjort sådan her. Altså alt det her, for der er ikke ro på. Vi skal have ro. Fordi hvis vi skal ud og gå en tur med ham, som ikke skal se sådan her ud, så er det ikke der, vi skal starte. Så er det. Lige få luften af ventilen, dreng. Ikke? Tag det roligt, slap af, og så giver jeg ham godbiden rent faktisk, når han ikke kigger på mig. Det er sådan en lille surprise-godbid. Der kan jeg se, det kigger han ikke. Så får han den lige så stille og roligt, med bare være der. Prøv at han ikke får snor på nu. Fordi det er også en stimuli. Ah, fedt, nu får jeg snoren på, nu får jeg snoren på. Tag det som nogle små punkter, lige så stille og roligt. Så bare ved at sidde ved siden af dig, og være rolig, altså ikke sidde, og bare sidde og kigge på mig, men sidde og være rolig, har taget luften af ventilen, så får vi det her. Så er jeg ham lige lidt. Så siger han, så er det sgu nok med at være tid. Der slipper jeg, og det er rigtigt, det er han ret i. Så siger jeg, fordi jeg vil ikke give ham på, når han står sådan der. Så jeg siger egentlig igen lige, at han skal sætte sig. Ikke? Sådan der, så er jeg ham igen, ned, ærer ham. Så siger han, så rejser jeg mig op. Jeg venter. Sådan der. Sådan. Lige så stille og roligt. Så vi ikke skal slås med at få den her på, ikke? Så det er bare stille og roligt. Nu slikkede han mig lige på hånden og sagde, det var du fandme længe om, Henrik. Ikke? Så rejser han sig op igen. Og kan se, det der er vigtigt her, det er, at jeg ikke hiver i snoren. Altså, at der ikke er den her, så jeg beder ham ikke om at sætte sig ned. Altså, der er ikke den her fysisk, hvor jeg egentlig flytter ham. Det er rigtig vigtigt. Han gør jo bare det, han skal. Kan man sige. Han sætter sig ned igen. Og jeg venter.
fordi at hver gang, at jeg har gjort en ny ting, hver gang, at jeg nu har jeg så givet ham snor på, det er en ny ting i forhold til, da han sad derinde, og da han kom hen og satte sig, hver gang jeg gør noget nyt, så har han den her, så kommer der lige luft i slangen igen, du ved, hvad skal det, nu er det fandme lige ved at være, nu er det lige ved at være, ja, det er det, skat, ventilen ned. Se, nu har han tid til alt muligt andet, og går hen og snuse til tæppet, så klikkede jeg ham bare lige, fordi det er jo den træning, vi bruger omkring pay attention, kig lige på mig, skat, prøv at gøre noget, du er god til. Så gør jeg det igen, at jeg har bare snoren, lige så stille og roligt. Ikke noget med at stå og trække ham eller noget. Så tager jeg min sko på, og som jeg talte om før, wow, nu har du fandme også på snor på, Henrik. Altså, nu har du også fået det på, du skal have gjort. Det er bare et par træsko, bare være. Tag det nu roligt. Vent. Vi har ikke travlt jo. Vi er i gang med at etablere, at det kan betale sig, sidde og vente lige så stille og roligt. Lige nu i det her tilfælde, fordi vi står, som vi gør. Vi står faktisk et lille stykke fra døren, og det skal I også gøre. En lille meter, ikke? 80 cm måske, fra døren. Så tager jeg ham ikke foran og gør sådan her og åbner døren, fordi så kan han rende fremad. Det jeg gør, det er, at jeg tager ham egentlig, fordi, kun fordi han sidder over, som han gør her. Så tager jeg ham lige på ryggen, bare holder, stille og roligt, og viser ham selvfølgelig, at han skal blive. Jeg ved godt, at han bliver lige nu, han sidder og alt muligt andet, men får han ikke af tvivl, når jeg træder et skridt frem, så siger jeg til ham, at han faktisk skal blive der. Bliv. Så han ikke er i tvivl om, at bare fordi jeg går herfrem, betyder det ikke, at du skal gå med. Så skifter jeg hånd igen. Fordi nu har jeg den lige så stille og roligt. Jeg ved ikke, om I kan se ham der, ellers kan jeg gå lidt frem. Så har jeg den her sådan lige så stille og roligt. Alene det, jeg tager hånden ned i håndtaget, så prøv at kigge på ham. Det ved han jo godt, at det er noget med, at døren den åbner lige om lidt. Men det er bare for at lave punktet igen. Den åbner ikke bare fordi, at der er noget ved døren. Stille og roligt. Døren ned. Åbner den. Lige så stille og roligt. Nu er stimuli rigtigt. Så kigger, altså nu er stimuli meget højt for den. Nu kan han jo egentlig bare rende, fordi han har løs i snoren. Jeg åbner døren helt op. Kan se, så laver han fejlen. Men jeg tager hånden frem. Han laver fejlen og går frem. Sigurd, kom, kom. Så drejer jeg lige rundt om mig selv. Bed ham om at sidde ned igen, og så er vi der bare. Altså, vi går ikke ud, bare fordi døren er åben. Igen, så han jo, fuck, nu kan jeg gå ud. Nej, det kan du ikke, skat. En åben dør er ikke lige med pisk ud af døren. Nej, en åben dør er en mulighed. En åben dør er, nå, det kan da godt være, jeg godt må. Jeg skal lige, hvornår må vi det? Jeg skal lige have den til at være helt åben, ikke? Sådan der. Så igen, så vil jeg gerne have punkteret ham. Lige så stille og roligt. Og det er en mulighed, det her. Det er altså ikke en skalting. Det er ikke hver gang, at vi gør det her med døren, og så kommer man ud af døren. Nej, det er bare en mulighed. Sådan er det. Og i det her tilfælde, så går jeg lige ud med ham derude, og det kan I gå med og se. Så går jeg ind igen. Vi skal ikke engang ud og gå en tur. Lige så stille og roligt. Når jeg så går ud på den anden side, så ro på lige hver. Fuldstændig samme som det her, inden vi overhovedet skulle gå en tur. Jeg vælger så at komme ind igen, og så se, hvordan jeg afslutter det. Sådan, så det er ikke en skal ting, at man skal absolut ud og gå, bare fordi der er en dør, der bliver åbnet. Fordi så får døren jo den her værdi. Oh, fuck, jeg skal bare ud, jeg skal have det. Nej, rolig skat. Bare tag det roligt. Skal I se her? Kom plads. Så stiller vi os herud. Så står vi her. Så er vi her bare og kigger. Og han har jo noget med jagten og med fugle og sådan noget. Der er et par stykker herovre, kan jeg se, ikke? Nå, det har han ikke rigtig fået øje på. Og vi har altså ikke gået ned. Vi har sådan en trappe med 4 trin her. Det er altså ikke noget med, når vi kommer herud, så bare spænde ned ad trappen. Nej, jeg laver nøjagtigt det samme, som jeg gør her. Stille og roligt ned. Og så vil jeg stoppe hernede, hvis jeg skal ud og gå tur, ikke? Stop og alt det her, ikke? Så vil jeg sige, Sigurd, kom. Går vi ind igen. Lukker døren. Sæt. Ro på. Tid til at tage min sko af. Min jakke af, hvis jeg skulle det. Stadigvæk lige har ham. Hvis det er, så vil jeg bare smide snoren, træde på den. Bliv der, skat. Ikke noget med at ligge sig over på sit tæppe, fordi det plejer han at skulle, og så ligger han der kun i 3 sekunder, og så skrider han igen. Men han er altså en hund med rigtig meget pels, og det er vinter nu, og det er varmt, og han gider altså ikke ligge på et tæppe på den måde. Så bare tag den lige så stille og roligt. Sådan der. Jeg giver ham selvfølgelig en godbid. For at gøre det, han gør. I kan se, han er helt afslappet. Der er ikke noget med tungen ude og alle de her ting nu. Lige så stille og roligt.
så vil jeg gerne have, det ser sådan ud, at får han ikke pisker rundt og laver alt muligt, når det er, vi er færdige. Så siger jeg lige, kunne se, bare det, jeg tager hånden ned, så siger han, hvad lige det? Sæt dig ned, skænder, ikke? Sådan der. Og vi har ikke travlt. Jeg holder bare den her. Så gør jeg sådan her. Kan I se, jeg laver lyden, som om jeg tog den af? Ja, jeg tager den ikke af. Fordi mange hunde, de lurer lige den der. Nå, lige snart jeg hører lyden, så er den af, ikke? Den er sådan op med hovedskat. Sådan der. Så er stadig ro på. Takket. Sådan der. Bliv. Kom. Sæt. Sådan der. Ro på. Sæt. Igen. Slap af. Tag det roligt. Kan lægge min snor. Så har jeg så sådan en rigtig god godbid nu her. Ikke? Sådan en, hvad er det? Det er en krabbe. Det er ikke en rigtig krabbe. Det er en godbidskrabbe. Kom, dreng. Så går vi ind. Sæt. Jeg lukker døren. Og siger, det er det. Ro på. Og han arbejder jo selvfølgelig for den her. Det er klart. Det gør han. Selvfølgelig gør han det. Og så får han den og får lov at være hund. Og så kan han lege med den. Han kan spise den. Han kan gå hen og lægge sig på sit tæppe. Han kan egentlig gøre, hvad han vil. Stille og roligt. Og herfra ignorerer jeg. Det vil sige, jeg kigger ikke på ham. Jeg rører ikke ved ham. Og jeg siger ikke noget, når jeg er færdig. Men for at han siger, ej, kan se, nu tilbyder han sig at lægge sig ned, ikke? Fordi det har han fået for før. Ikke? Er det det, der skal til? Er det det, der skal til? Ikke? Værsgo, skal. Så får han den. Og prøv at kigge på ham. Så går han et eller andet sted hen. Sådan. Fordi det er sådan lidt større, ikke? Så går han sgu sjovt nok hen på tæppet, ikke? Det er så også et koldere tæppe. Det er ikke hans eget, det der. Det er vores. Og så siger jeg til mig selv, jamen, det var den gode tur. Og så var vi her, og vi var bare lige ude og kigge udenfor. Vi var ikke ude at gå, men det er sådan, man starter. Så det bliver en mulighed, man ikke skal tage. Husk det. Og når vi så går ned ad trappen, som jeg fortalte om, så gør det samme, stopper dernede. Gå pænt. Men vi kan kun gøre det her, når vi har kørt alle de her 6 ugers regler. Så det er det, der fungerer. Så god arbejdsløs til jer andre.